Vibration er altid et tegn på go. Det svarer til et grønt lys. Prøv at forestille jer, hvor mange gange i jeres liv, I har en tung vibration, det vil sige rød mand, stå, og så pisser I ud i krydset. Der bliver taget noter. Og kan I forstå altså billedet med? Det er jo derfor, I bliver kørt over. Altså, så I er jo helt første klasse. Det er jo virkelig kært. Det er rød mand, stå, grøn mand, gå. Right? Flow og modstand. Og den skal I altså også lige have et par gange. Og I når jo nærmest lige at gå ud. Og så, det gør bare vildt ondt. Og det sviner, og det, man skal stå. Og det er bare, altså, det er så simpelt. Og grund til, det jo ikke er simpelt, det er jo fordi, at der er en grund til, at I har pisset derud. Ikke? I kunne godt mærke, at I skulle blive stående. Men faster havde fødselsdag. I har jo alle sammen jeres forklaringer på, hvorfor I gik ud i krydset. Ikke? Så ligesom vi altid har. Ligesom man spørger et lille barn, jamen, hvorfor gik du ud? Du kunne se, der var rødt. Jamen, det var fordi, der var en cykel, jeg blev forvirret, og jeg troede. Det er derfor, vi holder dem i hånden i starten, fordi vi, sådan, vi ved ikke lige helt, om vi har fattet konceptet, eller er han. Så det er egentlig det. Så derfor, altså, jeg vil så gerne have, at I når til at forstå systemet, og i det mindste glæde jer over, at det virker. Nu har I forståelse for, at det er derfor, jeg bliver kørt over, det er derfor, jeg lader mig køre over, det er derfor, det gør lidt ondt, det er derfor, det bliver lidt voldsomt. Og så skal jeg så lige have en pause for at finde ud af, hvordan jeg kan handle i en ny retning. Ikke? I princippet er modstand altid stå. Så hvis vi handler på trods af modstand, så vil vi opleve en eller anden form for modstandsorienteret resultat. Et knoklende resultat, og det er det der med at blive så god til tennis, at man står sådan, du ved, og så kun bing, når der er en bold og i den rette vinkel og alt det der. Ikke? Det er også det, mesterskab egentlig handler om. Ikke? Så ved jeg godt, at vi ikke har ikke altid tillid. Ja. Men lige så snart jeg får bare sådan en lille så løber jeg tilbage og siger pause. Så det bliver ikke så vildt for mig, men det har det været. Ikke? Så modstand er altid modstand, altså med mindre, at vi så handler på det, fordi vi er for bange. Og så skal vi så bare vide, at så bliver resultatet også lidt knoklen og lidt modstandshalløj. Ikke? Men det er igen tilbage til tilliden. Ikke? Ja. Og der er jo vildt mange, der siger, at det er jo kun i læringszonen, vi vokser, og dit og dit og dat. Ja, men det kan stadigvæk være næste post. Og i øvrigt, så er det jo heller ikke alle, der går så meget op i, at det skal være blidt og stille og roligt og nærende, som jeg synes. Det ved jeg godt, min smag er meget død stille. I har måske lyst til lidt mere halløj og ramageant og justering, og jeg synes, det er nemt at justere. Ikke? Overspringshandlinger er ofte, fordi man har forstået, at jeg er ikke klar. Og så fordi vi så har lært, at det er så negativt og bla bla, så bliver det så ikke nærende. Det er faktisk, fordi man lytter til vibrationen bag. Timing er altafgørende, og fordi vi er så langt væk fra årstiden. Vi kan jo ikke mærke, om det er æbbe eller flod. I gamle dage vidste man jo, hvad tid på året er det, hvad er klokken, og mange af os, vi ved ikke, hvad klokken er, før vi kigger på uret. Så det vil sige, at alt den der timing, begrebet timing, er svært for os. Så vi er meget præmature eller hele tiden bagud. Vi misser tog, eller vi kommer lang tid inden, så vi skal sidde og vente på de tog. Ikke? Altså, i stedet flow er jo, bum, jeg ankommer ind og videre. Det er det.